Elefanter, dyrerigets blide kæmper, har fascineret mennesker i århundreder. I dag dykker vi dybt ned i tamelefanternes verden og udforsker deres historie, deres liv og de udfordringer, de står overfor. Der findes 3 forskellige arter af elefanter: den afrikanske savanneelefant, den afrikanske skovelefant og den asiatiske elefant. Den asiatiske elefant er yderligere opdelt i 4 underarter: den srilankanske elefant, den indiske elefant, den sumatraske elefant og den borneanske elefant. Her i Thailand deler vi vores hjem med den indiske elefant. Mens elefanter engang vandrede frit over enorme landskaber, har menneskelige aktiviteter markant reduceret deres naturlige levesteder. I dag er bestanden delt op i 2 hovedgrupper: vilde elefanter og tamme elefanter. Der er ca. 4.400 vilde elefanter og 3.800 tamme elefanter i Thailand. Vilde elefanter er meget sociale dyr, der lever i matriarkalske flokke på 5-10, nogle gange op til 20 individer. De trives i områder med rigeligt mad og vand, såsom krat og skove. Disse blide kæmper er planteædere og bruger omkring 12 timer om dagen på at søge efter forskellige planter. For at supplere deres kost indtager de ofte saltsten for at få vigtige mineraler. Vilde elefanter har et stort hjemmeområde, der dækker et areal på ca. 300-400 kvadratkilometer. Dette omfattende territorium er nødvendigt for at opfylde deres ernæringsmæssige behov og sociale struktur. Forholdet mellem mennesker og elefanter går tusindvis af år tilbage. Oprindeligt var elefanter vilde dyr, der blev fanget og trænet til forskellige formål, herunder transport, arbejde og endda krigsførelse. Der er tegn på, at praksisen med at fange og domesticere elefanter i Thailand begyndte allerede i Sukhothai-perioden omkring år 1249 efter Kristus. Med tiden udviklede elefanternes rolle sig i det thailandske samfund. Med krigens tilbagegang blev elefanter uundværlige til transport i de tætte jungler. Senere blev de brugt i tømmerindustrien, hvor de trak træstammer ud af skovene. Men med forbuddet mod skovhugst i 1989 ændrede deres roller sig igen. I dag finder mange tamme elefanter arbejde i turistindustrien. Selvom dette giver en indtægtskilde for elefantens ejere, medfører det også udfordringer. Elefanter er store dyr med betydelige ernæringsmæssige behov. Udgifterne til at fodre en elefant, som spiser ca. 300-400 kg, eller omkring 10% af sin kropsvægt om dagen, er en betydelig byrde for ejerne. For at dække deres ernæringsbehov spiser disse blide kæmper primært græs, bambus, slyngplanter, rødder, blade, træbark, forskellige afgrøder og nogle frugter. Vand er også livsvigtigt. Elefanter kan drikke mellem 100 og 150 liter om dagen. Pasningen af tamme elefanter er en krævende opgave. Kornchang, elefantpasser eller elefantplejer spiller en afgørende rolle for deres trivsel. De er ansvarlige for at fodre, bade og give elefanterne medicinsk behandling. Elefanter er intelligente og sociale dyr, der har brug for både mental og fysisk stimulering. Aktiviteter som at bade, lege i mudder og interagere med mennesker bidrager til deres generelle velbefindende. På trods af deres størrelse har elefanter sart hud, der er modtagelig for solskoldning og insektet. At smøre mudder på deres krop fungerer som en naturlig solcreme og insektmiddel, hvilket hjælper med at beskytte deres hud. Regelmæssig badning er også afgørende for at opretholde god hygiejne og forebygge hudinfektioner. Det hjælper også med at køle kropstemperaturen nederst. Vidste du,
at elefanter ikke kan svede gennem huden, som mennesker kan. Deres tykke hud forhindrer varmen i at slippe ud. De kan kun svede en smule gennem neglebåndene omkring deres tånegle, hvilket er grunden til, at det område ofte er fugtigt. Men det er ikke nok til at køle dem nederst. Så hvordan reducerer elefanter varmen? Først vifter de med ørerne. Det hjælper med at frigive varme gennem blodgennemstrømningen og fungerer som en naturlig vifte. For det andet hjælper en smule fugt fra deres øjne, selvom det kun er en lille smule. Allervigtigst er det, at afkøling og at drikke vand er essentielt. Derfor køler elefanter sig ned i vand 4 til 5 gange om dagen, alt efter temperaturen. Nu, hvorfor skrubber vi deres hud? At skrubbe hjælper os med at tjekke for sår eller hudproblemer. Det forhindrer parasitter og infektioner. Det hjælper med at fjerne larver, der gemmer sig under huden. Det hjælper med at fjerne larver fra blodsugende insekter under huden, hvilket forebygger parasitter og infektioner. Det fjerner døde hudceller, som forårsager kløe, og holder deres hud ren, sund og behagelig. Afkølingstid er ikke kun for sjov. Det er afgørende for elefanternes sundhed og trivsel. Fremtiden for tamme elefanter er et komplekst emne. Selvom der gøres en indsats for at forbedre deres velfærd og levevilkår, fortsætter udfordringer som tab af levesteder, konflikter mellem mennesker og elefanter samt ulovlig handel med vilde dyr. Organisationer som Faring No Elephants Park og dedikerede personer arbejder utrætteligt for at beskytte elefanter og deres levesteder. Ved at støtte disse indsatser og fremme ansvarlig turisme kan vi hjælpe med at sikre overlevelsen af disse storslåede skabninger for kommende generationer. Velkommen til Faring No Elephants Park, en lille, miljøvenlig elefantpark med over 160 års familieerfaring inden for elefantpleje. Dyrevelfærd er vores højeste prioritet. Vi tror på etisk turisme, der virkelig støtter de asiatiske elefanters fremtid, med medfølelse og respekt i centrum. Vi står fast imod grusomhed, og vi er forpligtet til bedre pleje, dybere forståelse og livslang læring. Gennem vores netværk af etiske elefantparker arbejder vi for at beskytte, oplyse og inspirere, og skaber en fremtid, hvor elefanter og mennesker trives sammen. Hos Faring No Elephants Park er vores mission at give elefanterne den højst mulige livskvalitet og et sikkert, omsorgsfuldt miljø til rehabilitering. Vi værdsætter det dybe, meningsfulde bånd mellem mennesker og elefanter, en forbindelse, der gør dette sted helt unikt. Her er du hjerteligt inviteret til at skabe uforglemmelige minder med disse blide kæmper i rolige, naturskønne omgivelser. Elefant Hospital. Vi støtter stolt Southern Thailand Elephants Foundation, eller STEF, en britisk registreret velgørenhedsorganisation dedikeret til elefanters sundhed og velfærd. STEF tilbyder gratis dyrlægehjælp til elefanter i det sydlige Thailand med et fuldtidsteam på deres hospital i Faring No-provinsen og en mobil klinik, der når ud til elefanter i fjerntliggende områder. Takket være dit besøg går 3% af hver entrégebyr direkte til STEF, der hjælper syge eller tilskadekomne elefanter med at få den behandling, de har brug for. For at lære mere, besøg Southern Thailand Elephants organisation. I Thailand, generelt hvis du ser en elefant lænket eller indespærret, skal du ikke blive forskrækket. Det sker aldrig uden grund, og grunden er altid elefantens sikkerhed. Nogle gange kan de være syge eller gennemgå en hormonel fase kaldet MOST, hvilket kan få dem til at opføre sig uforudsigeligt. Selv elefanter, der er opvokset med kærlighed, bærer stadig på vilde instinkter. Disse tilfælde er sjældne, og vi gør alt, hvad vi kan, for at tage os af dem, før det nogensinde når dertil. For os er elefanter familie, og ligesom med familie beskytter vi dem med kærlighed og ansvarlighed. Sikkerhedsinformation. Før du begynder din oplevelse, bedes du tage et øjeblik til at lære disse vigtige sikkerhedsretningslinjer. Ingen løb. For din egen sikkerhed og for elefanternes komfort, bedes du undlade at løbe nogle steder på området. Hold dig stille. Hold jeres stemmer lave.
Højråb eller skrig kan skræmme eller forstyrre elefanterne. Børneopsyn. Alle børn under 11 år skal altid ledsages af en pasningsperson. Elefanter nærmer sig. Gå aldrig hen til en elefant uden at Cornichon er til stede. Bliv foran. Hold dig altid tæt på elefantens forside eller sider. Øjenkontakt hjælper med at berolige den. Berør forsigtigt. Elefanthud ser måske hård ud, men den er faktisk følsom. Vær venlig og vær forsigtig. Giv kun elefanterne mad. Foder venligst kun elefanterne med godkendt foder, der stilles til rådighed på centret. Menneskemad kan være skadelig. Snyd ikke affald. Hjælp med at holde vores miljø rent for alles glæde og sikkerhed. Vask hænder. Vask venligst dine hænder, inden du fodrer elefanterne. Ingen blitzfotografering. Du er velkommen til at tage billeder, men sluk venligst blitzen. Gå ikke hen til elefanter alene. En guide og Cornichon skal være til stede hele tiden. Tak fordi du lyttede og nød din meningsfulde tid sammen med vores blide kæmper.